Hvad hedder du? Jeg hedder Sofie. Hyggeligt, Sofie. Hyggeligt også. Hvor kommer du oprindeligt fra? Jeg kommer fra Spanien. Fra hvilken by præcist? Fra en by ved havet. Det lyder dejligt. Ja, jeg elsker havet. Har du boet her længe? Nej, kun i nogle måneder. Var flytningen svær? I starten, ja, men nu går det. Bor du alene eller med nogen? Jeg bor sammen med en veninde. Har I kendt hinanden længe? Ja, vi kender hinanden fra Spanien. Det er godt, så er du ikke alene. Ja, det hjælper meget. Hvor gammel er du? Jeg er 28. Hvad laver du her arbejdsmæssigt? Jeg arbejder på et lille kontor. Inden for hvilken branche? Organisation og administration. Arbejder du fuld tid? Ja, fra mandag til fredag. Hvad er dine arbejdstider? Normalt fra 9 til 17. Kan du lide dit arbejde? Ja, det er okay. Nogle gange hårdt. Har du søde kolleger? Ja, de fleste er meget venlige. Hjælper de også med dansk? Ja, de forklarer mig meget. Det er dejligt. Ja, jeg er taknemmelig. Hvilket sprog taler du? Spansk, engelsk og lidt dansk. Hvilket sprog taler du helst? Spansk, det er mit modersmål, Hvorfor lærer du dansk? fordi jeg bor her og vil blive. Lærer du dansk på et kursus? Ja, om aftenen efter arbejde. Hvor ofte har du undervisning? 2 gange om ugen. Øver du også alene hjemme? Ja, jeg øver med videoer og apps. Lytter du også til podcasts eller musik? Ja, nogle gange dansk musik. Er dansk svært for dig? Udtalen ja, talen går bedre. Hvad er sværest for dig? De lange vokaler og stød, Det synes mange er svært. det beroliger mig. Tør du tale dansk? Ja, selvom jeg laver fejl. Det er vigtigt. Ja, ellers lærer man ikke. Forstår folk dig godt? For det meste ja, de er tålmodige. Har du allerede fundet nogle venner her? Ja, et par gennem arbejdet. Mødes I ofte? Ja, i weekenden eller om aftenen. Hvad laver I sammen? Vi går ture eller drikker noget. Hvad kan du lide at lave i fritiden? Jeg går ture eller møder venner. Dyrker du også et sport? Ja, nogle gange yoga. Er du mere stille eller åben? Først stille, senere åben. Kan du lide at møde nye mennesker? Ja, hvis stemningen er god. Føler du dig velkommen her? Ja, mere og mere. Det glæder mig. Mig også. Savner du nogle gange dit hjemland? Ja, især min familie. Ringer du ofte til dem? Ja, næsten hver dag. Det er dejligt. Ja, det giver mig styrke. Planlægger du at blive her længe? Ja, det er mit mål. Har du allerede nogle planer for fremtiden? Ja, jeg vil gerne forbedre mit dansk. Og derefter Så vil jeg gerne føle mig helt hjemme her. lyder som en god plan. Ja, jeg føler mig allerede på rette vej. Hvad laver du gerne i din fritid? Jeg mødes med venner eller går en tur efter arbejde. Det lyder afslappet. Har du en hobby, du laver fast? Ja, jeg dyrker sport flere gange om ugen. Hvilke sportsgrene kan du lide? Jeg løber og laver nogle gange yoga. Siden hvornår har du løbet? I omkring et år. Kunne du lide at løbe i starten? I starten var det hårdt, men nu kan jeg lide det. Hvor løber du normalt? Ofte i parken tæt på mig. Er parken stor? Ja, der er mange stier og meget grønt. Løber du helst om morgenkåen eller aftenen? Helst om aftenen efter arbejde. Hjælper det dig med at slappe af? Ja, bagefter føler jeg mig roligere. Hører du musik imens? Ja, jeg hører rolig musik eller podcasts. Hører du podcast på dansk? Ja, nogle gange lette podcasts til at lære. Hvilken musik kan du lide? Popmusik og afslappede sange. Hører du også musik hjemme? Ja, når jeg laver mad eller rydder op. Kan du lide at lave mad? Ja,
Jeg laver ofte enkle retter. Laver du mad alene eller med andre? For det meste alene. Hvad laver du helst? Pasta, grøntsagspanderetter og supper. Laver du også vegetarisk mad? Ja, meget ofte. Prøver du nye opskrifter? Ja, især i weekenden. Hvor finder du nye opskrifter? På internettet eller i apps. Kan du også lide at spise ude? Ja, jeg går gerne ud og spise med venner. Helst restaurant eller café? Begge dele, alt efter lyst. Kan du lide caféer? Ja, jeg mødes tit på café. For at snakke eller for at arbejde? Mest for at snakke. Drikker du helst kaffe eller te? Mest kaffe, nogle gange te. Med mælk eller uden? Oftest med mælk. Ser du gerne film eller serier? Ja, om aftenen ser jeg ofte serier. På dansk eller på andre sprog? For det meste på spansk eller engelsk. Ser du også serier på dansk? Ja, nogle gange med undertekster. Alene eller med andre? For det meste alene, nogle gange med venner. Læser du også bøger? Ja, men mest på ferie. Hvorfor lige på ferie? Så har jeg mere tid og ro. Hvilke bøger kan du lide? Let romaner og korte historier. Rejser du gerne? Ja, jeg rejser meget gerne. Hvor rejser du helst hen? Tit til Sverige. Hvorfor lige Sverige? Jeg kan lide maden og byerne. Har du været i Stockholm? Ja, 2 gange. Rejser du helst alene eller med andre? Helst med venner. Planlægger I rejserne lang tid før? Ja, som regel. Tager du gerne fotos på rejser? Ja, især af landskaber. Også af mad? Ja, nogle gange også af det. Deler du billederne online? Nogle gange, men ikke så tit. Har du andre interesser? Ja, jeg lærer gerne nye sprog. Hvilket sprog interesserer dig? Tysk og fransk. Hvorfor gør du det? Man kan forstå folk bedre. Og lære andre kulturer at kende. Ja, præcis. Lyder interessant. Ja, det glæder mig virkelig. Har du planer for den nærmeste tid? Ja, jeg vil gerne falde godt til her. Hvad er dit næste store mål? Jeg vil gerne tale dansk mere sikkert, Hvorfor er det så vigtigt for dig? fordi jeg vil arbejde og bo her. Har du en plan for det? Ja, jeg øver mig lidt hver dag. Vil du tage sådan et sprogkursus? Ja, jeg starter snart på et kursus. Har du også planer for arbejde? Ja, jeg vil gerne udvikle mig på jobbet. I hvilken retning? Mere ansvar og nye opgaver. Vil du blive længe i denne by? Ja, i hvert fald i nogle år. Kan du forestille dig at blive her? Ja, hvis jeg fortsat trives. Har du en drøm for fremtiden? Ja, jeg vil leve afslappet og tilfreds. Det lyder godt. Ja, et roligt liv er vigtigt for mig. Vil du senere have et hus eller en lejlighed? Helst en lille lejlighed I byen eller udenfor? i udkanten af byen, tæt på natur. Vil du rejse meget? Ja, især i Europa. Er der et land, du vil se? Ja, jeg vil gerne rejse til Portugal. Hvorfor Portugal? På grund af havet og klimaet. Planlægger du det snart? Måske næste år. Har du også personlige drømme? Ja, jeg vil gerne forblive sund. Tænker du ofte på fremtiden? Ja, men uden stress. Er du bange for fejl? Nogle gange, men jeg lærer af dem. Hvem støtter dig i dine planer? Min familie og mine venner. Taler du med dem om det? Ja, meget åbent. Giver det dig styrke? Ja, det motiverer mig meget. Tror du på dine drømme? Ja, skridt for skridt. Det lyder realistisk. Ja, så har jeg det godt. Hvad arbejder du med nu? Jeg arbejder på et kontor I hvilket firma arbejder du? i et lille firma. Hvad laver du der præcist? Jeg skriver mails og ordner møder. Har du også andre opgaver? Ja, nogle gange ringer jeg til kunder. Arbejder du fuld tid eller deltid?
Jeg arbejder fuld tid, Hvor mange timer om dagen? 8 timer om dagen. Arbejder du lige længe hver dag? Som regel ja. Hvornår starter dit arbejde? 9 om morgenen. Og hvornår har du fri? Oftest 5. Bliver du nogle gange længere? Ja, når der er meget at lave. Kan du lide dit job? Ja, for det meste. Hvad kan du bedst lide? Kollegaerne er venlige. Forstår I jer godt? Ja, vi arbejder godt sammen. Er der også travle dage? Ja, nogle gange er der meget. Hvornår er det ekstra travlt? Når mange møder er samtidig. Hvad gør du, når det er travlt? Jeg tager en kort pause. Hjælper det dig? Ja, bagefter går det bedre. Har du meget ansvar? Lidt, men ikke for meget. Skal du tit træffe beslutninger? Nogle gange, men mest i teamet. Arbejder du helst alene eller i team? Helst i team. Hvorfor helst i team? Man kan hjælpe hinanden og dele idéer. Har du mange møder? Ja, næsten hver dag. Er møderne lange? Som regel ikke. Cirka 30 minutter. Kan du lide møder? Ikke altid, men de er vigtige. Arbejder du ved computeren? Ja, næsten hele dagen. Bruger du mange programmer? Ja, mail, kalender og dokumenter. Har du også kundekontakt? Ja, via telefon og mail. Taler du dansk på arbejde? Ja, hver dag. Taler du også andre sprog? Nogle gange engelsk. Er dansk på arbejdet nogle gange svært? Ja, men jeg lærer meget. Spørger du, når du ikke forstår? Ja, jeg spørger mine kollegaer. Får du hjælp med spørgsmål? Ja, mine kollegaer hjælper mig. Det er godt. Ja, det giver mig tryghed. Har du faste pauser? Ja, en frokostpause. Hvor lang er pausen? 30 minutter. Hvad laver du i pausen? Jeg spiser og går lidt ud. Spiser du alene eller med kollegaer? Oftest med kollegaer. Arbejder du hjemmefra? Nogle gange 1 eller 2 dage. Kan du lide det? Ja, det er mere afslappet. Arbejder du så lige så meget? Ja, men jeg sparer transporten. Hvordan kommer du på arbejde? Med bus. Tager turen lang tid? Cirka 20 minutter. Er bussen ofte fuld? Om morgenen ja, om aftenen mindre. Vil du have jobbet længe? Ja, foreløbig ja. Har du mål i karrieren? Ja, jeg vil udvikle mig. Vil du lære noget nyt? Ja, især mere ansvar. Vil du senere have mere ansvar? Ja, men skridt for skridt. Det lyder fornuftigt. Ja, jeg vil ikke skynde mig. Er du tilfreds nu? Ja, jeg er tilfreds nu. Hvordan ser din hverdag i Danmark ud? Jeg står tidligt op og går på arbejde. Tager du bus eller tog? Oftest tager jeg toget. Er den offentlige transport pålidelig? Ja, som regel. Handler du tit i supermarkedet? Ja, 2 eller 3 gange om ugen. Går du også på markedet? Ja, nogle gange om lørdagen. Har butikkerne lange åbningstider? I hverdagen ja, søndag kort. Hvad laver du om søndagen? Jeg slapper af eller møder venner. Drikker du gerne kaffe ude? Ja, ofte på café. Synes du caféer er dyre? Nogle gange, men det er hyggeligt. Laver du tit mad hjemme? Ja, det er billigere. Spiser du frokost varm eller kold? Ofte kold, aftensmad varm. Hvordan er folk i hverdagen? Først stille og venlige. Smalltalker folk meget. Ikke så meget, men lidt. Siger du ofte tak og undskyld? Ja, det er vigtigt. Er det let at få tider? Ikke altid, det kan tage tid. Bestiller du tider online? Ja, ofte via apps. Hvordan er livet med papirarbejde? Der er meget bureaukrati. Er det svært? I begyndelsen ja, senere bedre. Har du ofte brug for hjælp? Nogle gange spørger jeg. Hjælper folk gerne? Ja, mange er hjælpsomme. Synes du reglerne er komplicerede? Nogle ja, men de er klare. Går du gerne tur? Ja, især i parken. Er Danmark ren? Ja, meget ren. Sorterer du affald? Ja, det gør jeg. Var det nyt for dig? Ja, i starten var det det.
Betaler du ofte kontant eller med kort? For det meste med kort. Føler du dig sikker til daglig? Ja, jeg føler mig sikker. Savner du noget fra dit hjemland? Ja, maden og solen. Har du tilpasset dig godt? Ja, skridt for skridt. Vil du blive her? Ja, for nu. Lyder som en god hverdag. Ja, jeg klarer mig fint.